Jakob Tjørnelund, du kom til Hobro for lidt over et års tid siden fra Sønderjysk og ledte efter ny klub og fandt sig også. Når du sådan ser tilbage, hvad har været godt ved det her ophold i Hobro? Jamen, man kan næsten sige, hvad har ikke været godt ved det her ophold? Jeg har været med til en oprykning. Jeg havde aldrig prøvet før. Og så har jeg fået lov til at spille kontinuerligt Superliga. Så det har jo faktisk kun været positivt. Ja, for det var jo således, at du spillede jo egentlig for alvor ind i start 11, da vi startede på eftersæsonen. Hvad tror du var udslagsgivende for, at du blev en del af start 11'eren? Jamen, det var jo nok, at Lauritsen han skulle tilbage til Midtjylland, og han sad rimelig tungt på venstrebakpladsen, da jeg kom. Og så skulle han så tilbage til Midtjylland, og så bedre muligheden sig, så greb jeg den. Og er du klar til at tage fat i morgen, når vi skal til Haderslev? Ja, altså, jeg tror, hele truppen, de er jo sindssygt klar. Altså, vi har været lidt trætte af at spille alle de her træningskampe, og nu skal der nogle point på spil, og folk, de glæder sig helt vildt. Og til sidst, det forsigtige bud på resultatet? Vi hiver 1-0 hjem.